Det jeg kan sige om The Kitchen, det er, at jeg for 5 år siden søgte efter en restaurant og en takeaway, som kunne give mig lidt mere kvalitet end det, jeg var vant til. Og i den forbindelse så stødte jeg på The Kitchen på Jægersborg Allé, og jeg begyndte at handle der. Det gjorde jeg blandt andet om fredagene, når min kone og jeg skulle hygge os. Og jeg gjorde det også i forbindelse med de gæster, vi skulle have, og jeg kan sige, at jeg har ikke været skuffet på noget tidspunkt. Det har været super betjening, og det er også sjovt at komme der, fordi personalet har altid en frisk bemærkning. Så da jeg skulle holde min 60-års fødselsdag her for et halvt år siden, der gik jeg i tænkeboks, og der kom jeg så også på, om nu også The Kitchen kunne klare den sag. Og det gik jeg ned og talte med dem om, og det viste sig, at de havde nogle fantastiske lokaler på Strandvejen i Hellerup, som var indrettet til det formål. Og jeg gik så i gang med at snakke lidt med The Kitchen om, hvad jeg godt kunne tænke mig, og jeg må sige, at det blev en super vellykket fest. En af grundene var, at de fandt på at lave en lille event med et par kvindelige bartendere, som kunne mixe de bedste drinks sammen. Så det kombineret med den fantastiske mad, som de fik skruet sammen til mig den aften, det gjorde, at det er den bedste fest, jeg næsten nogensinde har holdt. Så det var en vældig oplevelse.